komm schon, Osten. Ja, geh, Osten. Ja. Ja. Wollt jetzt singen hören? Den extra lageret fra ostermesteren, der smager dejligt med fedt og tyk. De kalder den gamle Osen. Har du hørt det, Egon? Gamle Osen, du har sgu fået en ost opkaldt. Så er det godt. Lykke af, Gepjat, kom så. Hej då. Sådan der. Føj! Kan så komme ud, dit svin! Nul! Ud i gården! Møgdyr!